Professor! Hi, welcome to another video. I think that Tom is a man post-mortem festival. How is that being furious to me? Okay, der sker det simpelthen, at jeg er sindssygt sulten, og jeg ved, at jeg har sådan en tun i min taske her. Spørgsmålet er derude, om jeg skal spise den tun, eller jeg skal give den ud til nogle tilfældige. Så det spørger jeg simpelthen på Instagram. Hey derude, jeg har en tun i min taske, og spørgsmålet er simpelthen, skal jeg spise den, eller skal jeg give den ud til nogle random her på festivalen? Hvad så, tøser? Hej. I ser sulten ud, eller? Jeg har en tun! Tun! Ja! Ja! Læg den! Der er tun! Der er tun! Ej, der er vand i! Der er tun! Nej, det er fandme godt! Okay, jeg er simpelthen kommet på den sindssyge idé. Jeg vil spørge jer derude, om jeg skal tage mit livs første ølbong. Eller om jeg bare skal være ædru, hvilket også er super fedt. Hør ud, okay, jeg vil høre, om jeg simpelthen skal tage mit livs første ølbong, eller om jeg bare skal være ædru, hvilket også er super fedt. Stem! Det er KOK TV. Så jeg har slet ikke drukket noget i dag. Ej, så skal du have tre. Så skal jeg have tre. Ja. Jeg har tre, Max. Altså, jeg er lidt bange. Så er den der. Hvordan gør man? Ja, så åbner du, så drikker du bare. Så drikker du på alt, okay? Er du gang, Max? Er du gang? Kæmper! Selvfølgelig kan det! Max, hvordan har du det? Jeg har det faktisk lidt dårligt. Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg drikker aldrig normalt. Men de sagde også, det var alkoholsfri, jo. Nej, det gjorde ikke. Nej, det gjorde ikke. Jo, kom der. Hvad så der, bro? Hvad så der, mand? Kom nu! Yes, sir! Sådan! Bund! Sådan, mand! Han viser os, hvad man tager en ølbong på den rigtige måde. Han siger, han er pro. Nu er vi se, om det er rigtigt. Det får et halvt sekund. Pro! Sig noget fedt. En ølbong, det er bare en fucking lavalarm. En ølbong er en fucking lavalarm. Yes. Okay. Jeg ved ikke, hvad der skal ske nu. Gør det! Batman! Do it! Batman, ikke for hårdt, okay? Oh shit! Hvad skete der lige der? Hvad var det? Er du okay? Shit, man, jeg er glad for dig. Hvad skete der? Nej! Jeg vidste slet ikke, det var så voldsomt. Hvad fedt spids med, dreng? Oj! 7, 8, 9, 10, 11, skøre idé her til Smukfest, om jeg skal få en tatovering, eller jeg bare skal lade være. Det er rigtig dumt. I skal virkelig gøre det. Lov mig det derude. Okay, derude, skal jeg få en tatovering, eller skal jeg lade være? Please, lad være. Jeg gider ikke få en tatovering. Lad være. Eller skal jeg gøre det? Okay, jeg valgte, at jeg skal få en tatovering, så det er jeg får en tatovering. Jeg har ikke nogen tatoveringer, så det er faktisk lidt dumt det her. Undskyld, mor. Ja. Ja, glimmer på. Det gør vi. Hvordan har du det lige nu? Jeg er nervøs. Jeg har aldrig fået nål før. Jeg tror ikke, det er en nål, Max. Det tror jeg. Det er for altid, ikke? Nej, det er ikke for altid. Det er bare en midlertidig. Nej, det er for altid.
Jeg troede, det gjorde meget mere ondt at få en tatovering. Nu har jeg en tatovering. Anton, jeg tror, min kæreste bliver pissesur på mig. Hvorfor? Jeg tror ikke. Hun bliver så glad for, at jeg har en tatovering lige pludselig. Og så er Patrick fra Svampebob. Jamen, jeg har også en tatovering. Jamen, altså, prøv at sige, min er der glimmer på. Hvad gør jeg? Hvad du gør? Jeg ringer til en og siger det. Sådan der. Okay. Hey skat, jeg vil gerne lige indrømme, at jeg måske har fået lavet en tatovering. Hvad? Ja, en tatovering af Patrick, ham fra Svampebob. Nej, det mener du simpelthen ikke, Max. Jo, Patrick fra Svampebob. Fuck, er du så fucking dum, seriøst? Ej, det mener du ikke, vel, det er en joke, ikke? Nej. Den er god nok. Ej, det kan godt gå af, ikke? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er permanent, men den er på armen, så den er ikke så stor, men Du har ikke fået en eller anden fucking tegnefilmsfigur på din arm. Det har du bare ikke. Måske lidt. Jeg kan ikke engang høre, om hun siger noget. Kan du høre noget? Hallo? Okay, hun lagde på. Hun blev ikke så stor fan, hvilket jeg også forstår. Okay, jeg tænker lidt. Det er festival, og der skal altid være en dance battle til. Så spørgsmålet er, skal jeg lave en dance battle selv, eller skal jeg lave en dance battle med en eller anden random? Hænder ud. Okay, det er jeg simpelthen nu. Skal jeg lave en dance battle selv, eller skal jeg finde en eller anden herude på festivalen og lave en dance battle med? Det bestemmer I. Fedt. Okay, I har stemt, vi skal lave en dance battle med en eller anden fremmed, så vi finder bare en eller anden. Der er en gut. Hey. Hvad siger du til en dance battle? Ja. Skal jeg starte? Ja. Jeg skal nok lige have 1 meters pis her. Det bliver crazy. Jeg synes, det var fedt. Okay, det der sker er simpelthen, vi sidder backstage, og vi chiller lidt, men jeg har et spørgsmål til jer derude. Om, hey derude, skal jeg bare sidde lige og chille her i backstage og ikke lave en dyt, eller skal jeg smutte ind og høre Post Malone? Hvis I vil følge med på Instagram, så står den lige her et eller andet sted. Husk like, hvis I kunne lide den her video, og kommenter, hvis I vil have flere af den her slags video. Og så ses vi igen i næste uge. Tak for det. Hej.